Ja, ja, ja. Kom her, kom her. Hvem på hende? Når du er udslæt, skal jeg ikke lige klø på det? Nej, kom her, kom her. Jeg ved så se, hvad det er for noget fisk. Jeg ved, hvad er det? Han er jo, hvad var det? Jeg ved, hvorfor der er monkey park i Danmark. Var det ikke en spøgelseagtig? Så, du ved, hvorfor der er abe. Hvordan kan han komme ind til mig? Er det abe kommet? Så lige stille på, og så lader jeg som ingenting, og så sidder jeg bare og kigger på den. Okay, det er bare en almindelig sår. Og så går han væk igen. Det kan være, det er æben. Ej, jeg skal lige få det med. Ej, den er... Bare til det, jeg skal lige have lidt mere. Jamen, det er simpelthen, det klør også. Og nu kan du så se, at nu begynder det sådan, og han begynder at krasse sig selv til blodet. Og sådan det ene side af hans ansigt, det begynder sådan at svulme lidt op. Og den her del af hans mund herover, den her side her, den trækker sådan lidt op sådan. I sådan en halvsmil-agtig. Ja, helt okay. Det ser mere farligt det der. Og så kommer den anden side også, og så er det ligesom om, at det hele det sådan flækker. Altså huden den falder af. Tør ud. Falder af, og der vælter sådan noget, lidt sådan noget. Bløh, har du noget selve eller noget, som er lige spist? Sådan noget gul, snask-agtig. Og lige pludselig så... Bare tænd dig. Jeg tror, der er noget galt med en af dine... Hvad er han på til morgenmad? Og lige pludselig så... og så han begynder at skrige helt vildt højt. Og så ligesom om, at på den ene side af hans skulder her, så kommer der et eller andet, der bryder igennem hans tøj. Og så kommer der sådan en hånd op derfra. Det ligner sådan en træhånd, og den bliver bare længere, så nu har han lige pludselig tre arme, der sådan stikker ud her. Og hvis du lige gider at skifte ham ud med ham, sidder han stadig på mit skød også. Okay. Og I vil jo drikke over, ikke? Så sad han her ved siden af. Kom han ud af ham! Ja. Benjamin, han smiler, han ved godt, hvad det er. Jo. Ej! Er det zombie, eller hvad er det for en... Det værre. Nej, jeg tænker, jeg lige går herhen. Jeg sidder bare med min alder, sidder bare og stiger derovre. Det er ikke min skyld. Det er ikke min skyld. Og hans, nu er det ligesom om, at nu er han ikke i smerte mere. Men nu er han bare grin fra øre til øre. Altså virkelig. Og det hele, det vælter ud af ham. Altså der ligger så meget pus, snask, galle. Sådan overalt på gulvet der. Hvad mener jeg, kan jeg med færdelse? Og bare tænder han så. Hvad sker der? Og så kæder Fødevarestyrelsen. Krabber ham der så ud efter bartenderen. Og lige snitter ham ind på kinden. Roll initiative. Jeg skulle lige sige, for nu svinger øksen snart. Nu lyder kloakken måske lidt mere rart, hva'? 12. Samtidig tilbage. Plus 17. 12 plus 17. Damn. Der er du nummer 2. Vi er kun 2. Nummer 3. Jeg tror ikke, han er så hurtig. Og hvis du lige ligger bartender den ned, han er lige hårdt såret. Han gemmer sig bag disken. Og der er plus 2, ja. Måske jeg skulle tage at sørge for at få noget sand. Noget sand? Ja, det tror jeg mangler lige nu. Kan jeg godt få dem på det ene. Noget sand? Der er sand her på bordet. Der er sand på bordet. Hold nu op med det sand, for helvede! Der ligger der tilfældigvis noget fin sand på gulvet derinde, der er nogen, der lige har. Men ligesom om du sad fast. Ej. Eller nogle rosenblade. Det er dig. Du starter. Jamen det var fordi, jeg gerne ville bruge den her slip, men jeg mangler noget sand. Du har sand på gulvet. Hvorfor ikke? Ja, fordi at jeg først lige kiggede nu, at der står, at jeg skal bruge sand. Okay, der er en investigation check. Det er sådan, der er sandt på gulvet. Så skal jeg bruge min tur på det, jo. Så det gider vi ikke. Så jeg står her, siger du. Ja. Stikker han mig af. Det her er godt, det er altså våben. Det ved du godt. Ja, undskyld. Det er sådan noget hullet ud. Jeg tager min bue frem, tænker jeg. Du tager din bue frem? Ja, og så prøver vi at se, om ikke vi kan skyde ham med den. Yes. Hit ya. 12. Plus 5. Så det er 17. 17, du rammer. Og 1d6. 5. 5. Så du tager jo selvfølgelig bare din bue, og så... Puff,
lige mellem øjnene, og han, ligesom om at bare, når du rammer igennem hovedet på ham her, så er det ligesom om, at hjernen den bare fortsætter med pilen ud bagved, og han vælter om død. Hvad? I det samme, han vælter om død. Nå, så kan han... Rejser han sig op igen, eller? Så rejser bartenderen sig op. Hvad? Det er ikke bartenderen. Mm. Nej, det er ikke bartenderen igen. Det er en anden en, der så ligner... Er det ikke mam? Er det ikke mam? Så er det... Syg. Der er Buster, og han står bag bardisken. Så. Og der er kun én enemy, så jeg tror ikke, vi rager. Okay, okay. Gælder det også med våben? Nej. Okay, godt. Med pilen skal jeg bruge den. Med pilen skal jeg bruge den. Jamen, jeg smækker ham ind. Han skal bare have en ordentlig. Du smækker ham ind. Men flad side. Du skal lige om til ham først, fordi at, du har en bardisk imellem. Kan han ikke slå? Nå, no, han er ikke så høj. Nej. Så er det bare sådan. Kan han ikke have vores rammer jeg mod disken? Op ad barstolen, og så slam. Jo, men det vil vi så have noget athletic. Han kan sagtens med hans movement gå rundt om. Så det vil ikke være noget problem der. X plus 5. 1, 12. Skal lige slå en D20 for ramme. Shit. Fik du der? En 3. Du ramte ikke. Det gjorde jeg ikke. Plus 2? Nå. Du ramte simpelthen ikke. Så. Står jeg bare med noget lykke der foran. 18. Hvad har du af AC? Og I troede det var dårligt. Jeg åbnede en kiste. Så er jeg 16. Det er ikke nok. Nå, 3000 damage. Nej, det er plus 1. Det gør den, når du tager det på. Det er med i, ja. Og du tager lige 3 slashing damage. Og så skal du lige slå en constitution roll. Nu bliver han selv en sådan lidt. Skal jeg slå Buster ihjel også? Ja, der er 3 igen, eller hvad? Hvad fanden sker der? Så i stedet for 3 damage, så tager du lige 6 damage total. Damage. Sådan. Så er det dig. Jamen, det andet virkede jo ret fint, så det tænker vi prøver igen. Du tager buen igen, og så lige... Mr. Swinking. Og det var plus 5, så det var 16. Du rammer. De må ikke have så meget AC, så man kommer med det langsomt, står svinget. 8. 8. Du tager igen din bue, og så siger det bare, fuff, igen. Ud og lige gennem hovedet der, hjernen den splatter bare ud, og han er død. End of turn. Hvad var han bag med? Hvad han gjorde? Hvad helvede var det for nogen? Råber ham der bagfra. Ja, det ved jeg godt nok ikke. Men er de så ikke særlig lækre ud, så jeg tænkte... Nej, de siger sådan noget før. Og han kan løbe ud af døren. Jeg skal væk herfra. Nå. Så nu er I altså inde... Løb han. Han løb. Nu er I inde i en krog, der er helt mennesketom. Fuld af pus. Og vi er en kloak. Og der er snask. I er nede i kloakken nu. Ja. Hvad gør I? Ja, jeg er bare meget siddet og tænker, nu sidder de garanteret over på den skide kro og hygger sig med pejsen og drikker noget og sidder og slapper af. Så sidder vi her. Vi kan bare bevæge os fremad. Mm. Givet det. Skal vi bare lige vente til det overstået? Bare stå og vente og kigge. Ja, bruger jeg nu. Han har brugt sin hjælp før. Hvad så, hvis de kommer hen over kloakken? Hvorfor skal vi kigge i kloakken? Fordi jeg sagde til ham der idioten, at der var ting nede i kloakken. Hvilken idiot? Hans. Altså, er det dig eller mig, der har hukommelsestab? Hvad så vil jeg snakke med Hans om? Jamen, det ved jeg da heller ikke. Så du Buster, så han var stor ryk i dit bord. Ja, men jeg tror ikke, det kigger i kloakken. Det er ikke dig, der har kastet mig. Vi kan vel lytte, om vi hører nogen udenfor kloakken. Okay. Så vi måske prøve at liste udenfor. Okay. Ja. Hvad gør I, siger I? Vi lytter først og fremmest og hører, ligesom der I lytter først. Ja. I kan høre ham her morgens, eller nattens stjerne. Nattens stjerne. Nattens svær råb. Dig derovre! Kom herhen! Hvad fanden er du? Og så kan I høre, nu kommer der masser af skrig. Altså, der er folk, der råber og skriger. Og I kan høre, der er masser af tumult. Men det er det, I kan høre. Og det er vores clue til at bare få sendt væk i flokken. I mængden.
Vi kan godt prøve. Jeg må, så skal vi have en destination. Havvæksten. Ja. Vi skal ud om den. Jamen, kan man lige gøre sådan, jeg ved ikke, hvordan kloak fungerer. Det er bare sådan, vi kan kigge ud, så... Altså, hvordan fungerer middelalder kloakker? Det fungerer sådan, at størstedelen af, hvad skal man sige, afløb fra de større huse samles ned i kloakkerne her. Så det er ikke fordi, at der er en kloak til hver eneste hus, men der er en outlet fra større præciserede områder på gaderne. Altså, hvor de egentlig bare hælder lort ud på gaderne, og så ryger det ned i de her kloakker. Vi kan jo gå hernede, og så... Ja, ja. Den der vej, og simpelthen er en åbning. Vi skal bare ikke formøde mange af de der ting alene. Løb! Kan I så høre en råb? Jamen, hvordan lyder det som løb, som dem der stod rundt om den der... Om det magikeren, eller lyder det som om, at... Det var... autoritære militære folk. Nattens svær, der råbte løb. Åh! Ja. Oh. De har hørt om os, de er blevet bange, hva'? Jeg er den eneste. Nej. Vi kigger lige ud, så vi kan se noget. Lige her, hvor I er, det er hernede i det her område her. Der kan I se et eller andet pusle rundt herover, men I kan ikke se, hvad det er. Hvad er det, menneske og... eller dyr? Eller... Nej, det er en menneskeskikkelse, og I kan ikke se rundt om hjørnet her. Og ligesom at folk, de flygter fra det her område? Der er ingen folk som i jeres nærme vicinity. Hvis vi siger... Der er et eller andet, der står her. Hmm. Altså, når I kigger op af kloakken. Der. Okay. De andre er løbet væk fra den her ting. Selv de der meget store gutter. Så måske skal vi ikke gå ud. Var noget med den her tur ned her? Hmm. Ja. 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 Vi går ned i kloakken igen. Okay. Ned i kloakken igen. Det var 180. Hvor langt må jeg lige spørge ting? Ja. Må jeg lige spørge en ting? Hvor langt er den væk? Cirka 20-25 meter. Okay. Jeg laver sådan en fin familie. Ja. Og som rotte. Du vil gerne kaste spells, når der er spell detectors op på land. Eller ovenover os. Du tager mig lige på skulderen og foreslår det. Jeg tror bare, at vi går ned i klarken og væk. Synes bare, du skal løbe okay, selv, det er i orden. Det er i orden. Jeg kan måske godt sige, at det er dumt, men de har jo gået væk. De har jo løbet deres vej. Det ved du jo ikke. Nej, okay. Ja, ja. Vi går ned, i stedet for her. I går ned i kloakken. Yes. Jeg tror, det er nede i kloakken. Du mente, der var noget, der pludselig. Går I ikke ned i kloakkerne? Jo, jo, jo. Hvorfor skal jeg så ikke gå og hente noget? Vi skal da have vej at gå på. Nå ja, nå ja. Ja, ja. De er bare super nervøse. Han er ret meget nøjeren på dig over lige nu. Det er bare sådan en sortsky, der ligger derovre. Det er en kiste, Jeg tror bare ikke, at... Hvad hedder det? At... skal vi ikke, hvor mange her? Jeg må blive ondt. Så! Okay, hvad I kan se. Så. Jeg var venlig med Shake, så jeg har vist det samme makkerpar. Så går vi her. Som, Jeg går derhen for at kigge ned af den... Ja. Der er meget mørkt. Der er meget mørkt, ja, men... Det er min glasses på. Shakespeare, han har night vision. Ja. Så han kan godt se dernede. Og jeg har Googles of Night. Goggles of Night. Goggles of Goggles. Ikke Googles. Ja, Googles. Jeg søger lige Google Maps. Og du kan se endemuren dernede. Men der er ikke sådan, der er ikke bevægelse. Jo, der er sådan en lille rot i hjørnet, der sådan scurrier hen over. Hmm. Og, men du kan ikke se længere i muren fra som normal rot. En normal rot, ja. Ja, okay. Så går vi længere ned. Jeg kommer også med. Jeg bare går ikke så hurtigt i dag. Shhh. Stop og råber den gang. Jeg prøver lige at lave listen check, eller hvad det hedder. Hvad? Jeg lytter lige, så jeg hører noget. Du lytter lige. Investigation check. Det er en investigation, det kan godt kalde det. 16 plus et eller andet. 16 plus et eller andet. Du kan høre... ja, du kan høre den her klamme flod af slam, der sådan 18. risler nedad. Det lyder ikke, som om der er noget aktivitet længere med. Ja, du kan høre sådan noget scurrying feet, altså sådan nogle små rottepoter, der sådan... Men det er sådan en stor rottepoter? Ikke umiddelbart, nej. Nej, okay, fint.
Vil det bare nedad? Vil du længere? Jeg har selvfølgelig min, jeg har selvfølgelig min Boots of Elskin. Ja, ja. Så jeg er meget lydløs. Det er en Clocks. Ja, Clocks. Og hvad er det? Det er en Clocks of Silence. Så går vi længere ned. I går længere ned. Og kigger rundt om hjørnet. It is me. Stor. Er det, vi nogen skal forstå det i forhold til, hvordan byen er? Ja. Vi lytter lige lidt igen. Du står satme langt væk. Nå, jeg det eneste, du gør herinde, gør ned, det er dig. Skal jeg prøve at lave det der træ igen, hvor jeg ligesom siger huuuu? Nej. Men hernede kan du sende familie afsted for at kigge ind i hver sted. Simpelthen et eller andet. Ja. Men du kan også lade være. Vi kan også gå videre. Det lyder ikke, som om der er noget. Jeg kan tæve alt. Det er det. Efter i går, der kan jamen, tæve vi alt. Lyttede lige før. Skal jeg lytte igen? Prøv at lytte igen. Ja, lytter det igen. Du lytter igen. Ja, i 14 plus 2, 16. Du hører stadigvæk samme rislen af klam kloakvand og, og små musse rottefødder, der altså sådan løber henover. Hvad er nogenlunde kan regne ud, så må vi, skal vi længere, skal vi lige ud for at komme over til havheksen? Lige ud, tror jeg. Vi går lige ud. Nu skal I lige fjerne havheksens gro her. Ja, ja, vi læser ud. Kan vi se noget lys ned fra ovenhen? Ja, altså hver sådan cirka 15 meter, så er der sådan en udgang. Ikke en rist, eller en kloakdæksel, som man sådan regner med, men sådan en nedløbs storm drain, eller hvad man kalder det for. Og sådan lige nærmest sådan lidt hul ind i. Ja, hul ind i vejen. Kan vi komme op af sådan en? Nej, ikke. Den er meget smal. Der kan komme afføring ned, men ikke afføring op. Men hvad med et menneske, der bliver presset lidt til det og skubbet? Det er godt nok en tynd elf, måske. Kan vi se noget? Nej, I kan ikke komme ind nok, fordi det har sådan en en sliske. Hvad nu, hvis jeg holder mit spar? Nej, ikke spar. Det har sådan en slisk på den her måde, så heroppe, der er der den her glukul, og så kan lortet ryge ned. Og vi prøver at gå videre og se, om vi kan finde, om der er en kloak nedgang. Lige en mere. En mandskabs... En mandskabsvogn. Hvad er nogen undgrej nu, så vil være nær af havhæksen? Kan du snakke igennem din familie? Nej, men jeg kan ligesom, jeg kan se igennem det, ja. Men jeg kan se en trap. Hey, det er en trap. Wow. Der er en trap. Jeg elsker det der. Yes. Går du først, eller går jeg først? Jeg tænker, du tager den lige først, fordi jeg skal lige... Kylling. Okay, jeg går op ad trappen. Og så siger jeg, du var op trappen, ikke? Der var den. Du åbner jo derfor. Og hold nu. Så, men I kommer op der. Er I gået ud af kloakken? Fordi så samler vi lige kloakken sammen igen her. Ja. Vi ved jo ikke, om han med Kvavia, som han med. Nej, vi ved jo selvfølgelig ikke. Og vente 180 grader. Ja, og råber, juhu! Så fik I os ikke, losers! I kommer op herhen. Der er der sådan en lille kloak herfra, det kan I alle sammen godt se. Og I kan så høre, at der er en masse råberi hernede fra, en masse bevægelse hernede fra. Og når I kigger ind til højre side, så kan I så se, at det er bagenden af havheksen. Vi går ind på hav, eller kigger ind af vinduet. Er der vinduet i bagenden? Vi skal bare ind på havheksen. Jamen jeg synes, jeg kan lugte et eller andet, der lugter virkelig klamt. Ja, har lugtet sig selv for nylig. Nu lige ved det kloak. Ja, men sådan lidt mere menneskelig klam. Lidt mere funky. Ja, hvis jeg siger. Okay, vi går ind på havheksen. Ja. I går ind på havheksen, og... Fy for satan, hvor der stinker herinde. Yeah. Og så... Nu kommer I så ind, og så kan I så se de her to snaskede... enheder. Eller hvad man skal kalde det for. Ikke lige. Det er ikke engang... Det har måske været et menneske. Det er i hvert fald sådan en klump. Snask. Armløse klumpe. Hvad er det der? Det skal du ikke spørge mig om. Det ved jeg ikke helt. Har I fundet kongen? Ja. Han blev til den der, der ligger der, og så skød han, kongen. Han dræbte ham. Så måtte jeg skyde en pil i hovedet på ham. Hvor bor de andre henne? De andre. Fra båden?
Det ved jeg da ikke. Det er Kravias, der var med båden. Jeg vil gerne sige, at man sidste år snakker, så står jeg rodet lidt i kassen. Hvis han er stor i en 20 nu. Nu står jeg over alligevel. Det er Rogan herovre. han ser dig fra folk. Jamen. Det der er ikke noget hemmelighed i det der. Jeg står bare i vandet. Skal de mindre der? Ja, jeg er ude til at klamme slaske noget. Bam! Bam! Banker ned i den kasse der. Okay, kassen den... altså... ja. Slå en strength check. Jeg skulle lige så sige, den det duer ikke. 11. 11. Har du plus styrke? 3. 3. Så det er 14. Så du tager bare den her kasseapparat her, den, det er jo selvfølgelig sådan en high-tech... Bilkakasse. Med ekstra security. Dank! Og så siger den bare klikking! Og så vælter det bare sådan op. Der er omkring... Røgkanon. 75 guldmønter og 20 kobbermønter. Nice. Tager du dem? Holder du dem, eller...? Jeg er tæt på de 1000, nemlig. Ja, så står jeg og prikker til ham, der er kokken. Jeg er bare den eneste, der deler ud det, jeg finder. Mm. Altså det. Kokken er også død. Der er prikker til det der lig, der ligger på jorden. Hvad har vi haft at dele ud af? Og det der lige mens du så sådan prikker det. Jeg ved det. Jeg kaster medicin for at se, om det er noget, der kan smitte. Medicin? Jamen, det er, se hvad det er for noget. Jeg tror, det er medicin. Døde. Skal ikke prøve det? Noget medicin-check. Ja. Ja, gør det. Ja, hvor er det? Bliver smittet? Dør. Det svar, du får, det er... Du fornemmer, hvad det er, men du kan ikke rigtig huske det. 24. Sådan. Du har ikke set en skabning som den her før her, så du ved ikke, hvad det er for nogle sygdomme. Men ud fra, hvad du hurtigt sådan kan med din cleric mind, og første gang i hele sessionen, hele kampagnen, har du egentlig slået et godt slag. Så du kan sådan du snasker lidt rundt i det, og sådan... Og så kan du komme med den konklusion, at det er mod berøring. Altså, det her skal røre en anden, eller skrabe en anden, og så smittes det. De skal skrabe en anden, en anden skal ikke skrabe dem. Nej. Kan du ikke lige tage og lave en lille bitte tjek på Booster, bare lige for en god orden? Må jeg lave en medicin-tjek på ham også? Ja. Eller tæller det samme slag? Bare lige for at se, fordi han blev... Bare en lille smidt, som jeg blev jo slået. Fik jo et lille bitte slag af en af dem der. 16. Du kigger godt og grundigt på Booster, så kan du konstatere, at det her, den her skabning her ikke har skrabt hul på ham. Så der har ikke været kontakt. Okay.